Hej. Jeg skal lige have sat det her op. Meget. 2 sekunder. Så tror jeg, den er der. Og lad os så se på computeren. Lad os kigge. Der skal i hvert fald et eller andet lige der, kan jeg se. Yes, og der var lyd igennem. Ja. Så vil der blive bare lige et lille øjeblik her. Det er underligt med det her kamera her. Nå, det bliver bare sådan her. Og så kan jeg lige hurtigt gå ind og se, om der er nogen, der ellers deltager. Det er jo at lave et kort på 5 minutter. Og det var en lidt sjov en, synes jeg. Jeg må så lige se her. Jeg prøver lige at gå ind på siden og kigge en gang. Det kunne være, at der er nogen, der har lagt noget ind der. Jeg kigger. Den er godt nok langsom lige nu. Jeg tror simpelthen, det er varmen. Det hele er bare ved at gå til her. Umiddelbart synes jeg ikke lige, jeg kan se, at der er kommet noget der. Og ellers så må man lige råbe højt i gevær, eller hvad det hedder. Nej, der er ikke noget derinde. Jeg skal lige prøve at kigge i indbakken, om der er nogen, der måske har sendt mig et billede. Nej, det var der ikke. Nå, så går vi tilbage her. Hej Malene, og god aften. Vi giver det lige 1 minut. Og lige prøve at se, om der kommer nogle flere på. Jeg håber, at dem, der har været med i konkurrencen, de lige kommer på. Nå, jeg kan da lige tage en tår med en kaffe. Skål i kaffe. Ganske almindelig kop i dag. Men en stor en. Nå, søde venner, så må I godt snart til at komme på. Nå, klokken er over 8, og jeg har ikke fået nogen meldinger. Der er kun en, der synes godt om og deltager måske. Nej. Hvad med en under beskeder? Nej. Okay, der er ikke flere, der deltager. Konkurrencen er slut. Der er tre. Der er Lisbeth, Hanne og Heidi Jørgensen. Og jeg har fået det skrevet ned her. Jeg gør bare det, at jeg lige klipper deres navne op her. Og det er måske lidt unfair at klippe dem sådan der. Så hvis vi gør bare sådan her, skriver 1... 2 og 3. Bare sådan.
tilfældigt. Så laver jeg lige sådan nogle her, så de er lige store. Sådan der. Og så skriver jeg 1, 2 og 3. Og dem folder vi sammen. En skål i Pepsi. Ej, det er sagt mig varmt i dag. Og du er så færdig. Pui! Nå, vi har her deres navn med et nummer, og vi ryster, og vi ryster, og vi ryster, og vi tager en ud i hånden her, but, og fjerner hånden her. Jeg smider de to andre ud. Tromme. Hvem er vinderen? Nummer to. Det sørmer Hanne igen. Hold nu fast, Hanne. Du giver den da godt nok gas, var. Nå. Men i dagens anledning, at jeg bruger Prima Marketing papir, så var gevinsten den her. Den lå lige i min gemmer. Så tænkte jeg, at den skulle da helt klart på præmien i dag. Så Hanne, tillykke med din Infirmer. Og du har jo selvfølgelig lavet en Infirmer-bog. Har du ikke det? Ja, jeg lægger lige de andre, eller smider lige de andre ud her, og jeg lægger lige det her over til bordet. God aften, Helle, og velkommen til. Nå, er I ellers klar til at være lidt kreative sammen med mig og lave et album? Det hele album her, det drejer sig om, det er det her, bare i en anden udgave. Jeg opdagede tilfældigt, fordi jeg var lige inde og søge på mini-albums, at der faktisk er en, der har lavet den her meget, meget main til. Så jeg vil prøve at se, om jeg kan gøre den lidt anderledes, men ikke for meget, fordi det her, det er jo mit eget design, det her jo. Det er mit. Så ja. Men jeg har ikke taget patent på noget, og sådan er det bare. Nå. Vi skal have lavet selve siden her, altså den her. Der. Og som I kan se her, så deler den så op i to her. Buit, buit. Hej Lisbeth. Marlene skriver, at ja, det er hot. Håber de mener det, at det skulle blive koldere i morgen. Ja, det håber jeg så sandelig også. Nå, men jeg har gjort det, at jeg har bare lige skåret det ud i et hvidt karton her. Jeg deler ikke den her op nemlig, fordi jeg synes, den har været meget øv hernede. Så jeg måtte proppe ekstra tape og alt muligt på. Så vi gør det her op i stedet for. Hov, blodet kom ikke med her. Så det kommer til at se sådan her ud. Sådan her. Så den åbner op her. Og her selvfølgelig. Quit. Så hvis vi starter med det ydre. Jeg sætter lige den her væk her. Der. Så kan jeg selv sidde og glo på den. Sådan her. Nu har jeg godt nok et hvidt karton her, men det er jo lige meget. Jeg tager noget mønsterpapir sammen med jer. Og hvis I nu sidder og laver det her samtidig med mig, så må I godt lige skrive stop eller vent eller et eller andet. Hvis jeg gerne vil følge med. Jeg har taget det her i brug. Eller jeg tager det her i brug. Det er Prima Marketing. Den der hedder Apricot Honey Collection. Det er fra min månedskit fra mycreativescrapbook.com. Jeg kommer altid til at sige det forkert, men det er sådan, det lyder. Og der følger jeg jo nogle blomster med. Jeg kan godt vise det her. Og nogle andre blomster. Der følger der også nogle ephemera med. Og der var også nogle af de her chipboard. Og jeg tænker, at vi kan lige så godt benytte os af det her sæt her. Så det laver vi selvfølgelig i det hele. Så det første jeg gør, det er, at vi skal have... Og så lige den her ud, bare lige for at
være helt sikker, skal jeg lige rykke min kaffekasse. Vi skal jo have den sådan her. Og den er 3 der. Den er 11 der. Nej, røv. Den er 11 der, den er 3 der, og den er 11 der. Det er sådan, det var. Så det vil sige, det er 24 cm. Nej, det er det i hvert fald ikke. Hold nu kæft, ja. Det er gerne 25. 24, det er sgu 24. Hvorfor har jeg lavet den her mindre, eller hvad? Den er sgu da 13. Så er sgu da igen skrevet noget forkert her på den her. Nå. Ja. Okay. Den skal være 24 lang. Og så skal den være 14 høj. Nu er jeg med. Så er det mig, der havde lige skrevet lidt forkert på dem. Så vi tager den i højden først. Fordi så har vi det her, der kommer til at ligge på den her måde her. Hvis den ellers lige gider åbne. Sådan her. Så det ser sådan her ud her. Så vi skærer på 14. 14 cm. Sådan der. Og den lægger vi lige væk så. Og så gør vi så det, at vi tager... Hvad vil jeg helst have? Jeg tror, jeg helst vil have den her ende her. Jeg gør det, at jeg falser på 11. Ja. Sådan der. Og så falser jeg igen på 1, 2, 3. Det kan vi ikke sige. Vi skal have den skåret på 24. Vi skærer den på 24 her. Fordi så vender vi den lige om. Og falser på 11 igen. Sådan der. Så den her, den hedder 11. Og så hedder den 2. Det er rigtigt. 11, 2 og 11. Så jeg har jo skrevet det her helt forkert nemlig. Jeg vidste det. Jeg kom til at skrive noget forkert. Sådan der. Og den der, den er også 11. Sådan. Godt. Og så bukker vi selvfølgelig lige her. Så. Det vi så skal have nu her, da vi skal have låget her, den kommer til at se sådan her ud her. Så vi finder lige låget her. Det er bare et næste stykke papir. Der siger vi også, at den skal være 14 i højden jo. Sådan der. Så skulle vi jo næsten have den vippet ud, så den her sådan lå hen over der. Det skulle det hele måske have gjort. Nej, vi tager det som at det er et album den her vej. Dødt. Jeg skal slå den ned her, eller? Ja, det passer meget godt der. Så tager vi lige den her frem. Og den skal være 7, 9, 12 cm. Vi tager bare her. Sådan der. Nu tror jeg, jeg kan jo drikke. Og så falser vi på 3 cm. Jeg skulle altid så nervøs, da jeg sidder og laver sådan nogle ting her. Fordi jeg altid laver forkert. Og så tager vi 2 cm. Og så skulle vi gerne have 7 cm her. Yes! Ta-ta! Halløjtaler. Og vent lige et øjeblik der. Sådan der. Det vil sige, at vi har faktisk allerede omslaget her. Der. Så synes jeg, at der skulle være... Whoopty, der er kniven lige af. Som I kan se, så har jeg købt en ny en jo.
Fordi jeg skulle over de 12. Fordi jeg laver tit noget med 12 og 13 og 14 ting. Altså centimeter. Skal vi lige først tegne op? Det gør vi lige her. Jeg tager lige en kuglepen. Hvor hedder den henne? Den er der. Sådan der. Så i låget her, der skal den så hedde 3 cm hen og 5 cm op. Og så klipper man så op der, sådan så vi har en sådan en der, så man kan se det på den hvide. Det er nemlig svært at se på mønsterpapir, så jeg tænkte, det kunne være godt, at man lige havde den hvide her. Så hvis vi lige vender den om, sådan der. Det er det samme på begge sider. Fordi den er 14 cm i alt. Så det er jo godt nok. Så hvis vi lige tager den her helt ud til her. Så vi laver lige et mærke her. Det hedder 14. Nej, 5 cm hedder det. Pia, stop. Og 5 cm her. Og så vil vi den her helt op til her. Vi bare gør, at I måler 5 cm ned der. 5 cm herop. Og så tager du så bare 3 cm fra yderkanten af og ind. Der. Og det samme også den anden. Der. Sådan der. Og det skærer vi så af. Vi kunne også sagtens have brugt en blyant. Så man finder sin kant hernede. Og sin mærke der. Og det skal jo selvfølgelig være inde i rillen her. Og det er det. Så den skærer vi af her. Se. Ta-ta. Og samme gør vi også over på den anden side her. Vi finder mærket her. Og vi finder mærket derop. Sådan der. Man kan også sagtens bare klippe det. Men mig at klippe, det går altså ikke. Så nu har vi faktisk selve, forsiden her. Eller låget, eller hvad man skal sige. Jeg gør lige det, at jeg trykker lige ned her, fordi nu har jeg haft den vendt op, eller om. Og så skærer den, og så lægger den så som en lille kant på. Så tager jeg bare en negl lige så forsigtigt, og bare lige kører ned på. Sådan så det vender sig om. Så det er helt lige nu. Så det er rigtig godt. Yes, vi venter lige med magneten. Så tager vi den her. Det er fuldstændig samme princip. Det er bare omvendt. Nu skal vi gøre det indad i stedet for. Nu skal lige se her. Vi tager den her. Der her, ja. Så hvis vi lige gør sådan her, siger det er her. Sådan der. Og igen, der er lige langt på den ene side til den anden side. Og her der skal vi så måle 3 cm. 1. Sådan der. Sætter vi lige et hak der. Og vi sætter 3 cm ind her. Bare et lille hak der. Og så er det så, man skal måle den der. Så nu er vi smarte. Nu har vi jo allerede skåret det her. Og så vender vi den om her. Og så lægger vi det ved mærket her. Og mærket her. Ja, den her væk. Den var da godt nok irriterende. Sådan der. Så sidder den helt op til kanten og det hele. Og så sætter vi lige et lille mærke her. Og et lille mærke her. Det ved jeg ikke, om man kan se. Sådan lidt højere op. Sådan der. Man kan godt se det nu. Fordi så skal vi så indad. Så vi finder mærke herude igen. Og herop. Sådan der. Der. Og så skærer vi. Hvis I sidder og kigger med, eller I sidder og arbejder, så må I godt lige sige hej eller et eller andet, så jeg ved, I er her. Har jeg så stille lige nu? Der. Op der. Sådan der. Så lad os se. Det skulle da forkert alligevel. Det skulle da have gået ind af. Oh my god. Det går jo indad her, det gør det jo ikke her.
Altså, nogle gange er jeg altså dummere end en dør. Nå, det gør jeg ikke så meget. Vi kan bare lave en lille kant ind her, så. Gider vi ikke. Hvorfor er det altid, jeg skal altid lave forkert? Kan I sige mig det? Jeg tager lige hurtigt og laver en ny kant her. Det vil jeg så ikke gå ved at lave flere brøler nu. Fordi det er sgu da lige til at blive ked af det her. Nu laver den alt muligt hernede. Der er. Sådan der. Fald så på 11. Skærer på 24. Vender den. Og fald så på 11. Sådan. Nu skal vi have det til at gå ind af. Vender vi den lige om her. Sætter vi den op her. Op til kanten her. Gør vi lige sådan her. Jeg håber, jeg kan se det. Det skal jo gå ind af, selvfølgelig jo. Har du taget den på den rigtige side, eller hvad? Ja, det har jeg. Nå, det man gør, det er, at man tager den her indenfra, selvfølgelig, og kører den ind til midten der. Det er bare så svært at se her. Jeg tror nok lige der. Og kun lige op til. Yes. Samme gør vi også her. Sådan der. Og så tager vi lige den her på 3 cm ind. Der. Og den skal man jo selvfølgelig ikke helt skære igennem her. Men kun hen til vores mærke. Jeg fik ikke klippet nok her. Så jeg gør det bare lige med saksen. Det mangler bare meget, meget lidt. Sådan der. Nu er den korrekt. Sådan der. Det ville da også være mærkeligt, hvis jeg skulle lave noget uden at lave fejl. Det var typisk gerne lige sidde og lave den der i dag, ikke? Den hvide her. Hold nu kæft. Nå. Så skal vi have den inde i midten. Og den er lidt tricky. Fordi jeg lægger lige den her herover. Den skal jo se sådan her ud her. Men vi skal også have en vinge på her. Og vi tager også en vinge på her. Oh. Der. Sådan der. Så her. Der skal vi have, det er dem her. Det er lige dem dernede der. Vi skal have en, der hedder 22 cm. Ja, nu ved jeg jo så ikke, om jeg har nok karton af det her, jo. Kan vi se. Nej, den bliver i hvert fald ikke 22. Altså, hvis vi tager den her. Nej. Nå. Nå.
Så tager vi. Jeg kan bare se. Tager vi den her. Øjeblik, vi havde også et andet karton. Nej, vi tager lige den her først. Den skal selvfølgelig også være 14 i højden. Det er klart. Og så skal den være 22 cm. Så falser vi den på 10,5. Og så skal vi false med 1 cm, så det bliver så 11,5. Sådan der. Og så folder vi lige den her. Sådan der. Den skal så sidde inde i midten her. Her. Og så skal vi så lige have vingerne her. Og de er samme størrelse som den anden. Og hvor kører så de andre? Jeg lagde dem lige hernede. Det er det for mit månedskalender, så jeg tænker bare, at jeg bare lige tager et andet. Lad os se. Der er et andet her, der er fint. Men ikke, at det kan matche her. Jo, samme så. Så. Jeg skal lige passe på, at jeg ikke kører min kat noget her. Nå, men begge to skal være 14 cm høj. Sådan der. Så tager vi lige den her. Og den har jo så 10,5 og 10,5, det er så 21, og så en der, så det er 22 igen. Der er også en masse fede tags, man kan få lavet ud af alt det her. Og så gør vi det, at vi falser den på 1 cm. Hanne skriver, at min computer har fået hedeslag, kunne ikke få den til at virke, men hurra. Og jeg kan ikke stave, kunne ikke få den til at virke. Skidt pyt med det, du er her nu. Og tillykke, Hanne. Du var igen en vinder. Og præmien kan du se i starten af filmen. Om igen, så ser du den i hvert fald, når den kommer hjem til dig. Og det er ikke den, der er på vej nu, fordi der er jo allerede en på vej nu. Og vi skulle lige falde sig på 1 cm her. Der. Sådan der. Og så skal vi lige se, så skal vi falde sig på 10,5, det vil så sige 11,5. Sådan der. Så skal vi lige se, så skal vi have den bukket den ene vej her. Sådan der. Bukker den op den vej. Nej, den vej. Nej, det er forkert. Nå, det er bare helt rigtigt. Jeg tager den næste. Men så gør jeg det omvendt. 14 cm først. Sådan her. Og så tager vi 10, 20, 22 cm igen. Og så vender jeg lige den her om en gang. Og så siger jeg 1 cm. Det er bare sådan, så den vender på hovedet lige nu. Ja. Der er den der, 1 cm. Og så 10,5, det vil sige, så kommer den op på 11,5. Sådan der. Så kommer den til at vende modsat her. Ja, den anden. Gjorde du så ikke, nej. Jo, her. Det vil sige, at de kommer til at sidde sådan her. Yes, yes. Godt. Så begynder vi lige at samle her. Jeg fjerner lige den her.
Anne skriver, når, hvor heldig kan man være? Tusind tak. Glæder mig til at se, hvad jeg har vundet. Du har vundet noget ephemera, kan jeg røbe. Nå, vi lægger lige de her templates væk, eller mine skabeloner, eller hvad vi skal kalde dem. Sådan der. Og så kigger vi lige her. Det var også en af dem. Væk med den. Vi skal lige have fjernet alt det her. Så er en masse tag, vi kan få lavet her. Tags. Sådan. Ja, dem der og dem her. Super duper. Det er så, hvad vi fik ud af det. Vi lægger lige det her sammen her. Fordi vi starter lige med at lave selve albummet her. Altså det ydre. Så vi skal have noget dobbeltklippende tape. Og så gør vi det, at vi putter dobbeltklippende tape. Det her. Ej, det pæneste ind i. Vi putter dobbeltklippende tape her på den her. Den her side. Fordi så kommer det til at sidde fast her på. Der. Jeg rykker lige den her lidt væk. Og se så lige, jeg har endelig fået ordentligt min negle igen. Det har godt nok taget sin tid. Men jeg har desværre været inde i en periode, der gør, at jeg ikke er så meget på. Hverken på Facebook eller nogle andre steder. Det er min psyke, der spiller mig et pus. Så det har været rigtig, rigtig rart, at jeg har været sammen med Heidi. Her i 2 dage i træk. Hun giver sgu sådan en frisk pust. Det er lækkert. Selvom man er dødtræt, når man så enten går derfra, eller hun går herfra. Så tager vi lige vores falske ben her. Og så lige for, at den sidder ordentligt fast, den her tape. Jeg bruger selvfølgelig også min dobbelt, eller min, den her bogbinder lige. Jeg skal lige have en sådan kaffe. Skål i kaffe. Uha. Sådan. Så tager vi dem her af. Jeg får overlappet hinanden, kan jeg se. Det gør ikke noget. Sådan der. Så prøver jeg lige en mere inde i midten. Fordi der var lige et hul imellem. Så det putter vi bare den her. Sådan der. Så prøver vi også lige den her. Sådan der. Og den fjerner vi så. Og hvorfor jeg prøver begge dele på? Det er at jeg vil gerne lige have mere end et sekund til lige at kan rykke på den her, hvis det er, jeg ikke får sat den ordentligt fast. Eller sætter den rigtigt. Og det gør bogbinderlimen. Den giver lige et par sekunder ekstra. Så man lige kan få lov til at lige arbejde lidt mere. Hvis ellers vil komme noget særligt ud. Sådan er. Sådan. Og du husker at have den sat den, eller sætte den rigtig her. Så vi gør det, at vi tager den her op til. Op til bukkekanten. Der. Så for den er lige. Sådan der. Så vi den her falsebørg her. Se herinde, der betyder det ikke så meget. Jo. Jeg tror lige, der var et eller andet, der væltede. Til min hund, der ligger og lover op af en pose. Jeg har lige fået en havfuld af bøger hjem fra min mor. Ja. Bare se, så kan man til at se sådan her ud her. Så skal vi have en magnet herind.
Og nu har jeg købt nogle nye nogen, og jeg ved ikke, hvordan de fungerer. Og hvor er de så henne? Nå, dem kan jeg ikke finde. Så tager jeg de gamle. Der er også nogle her. Så tager vi to. Så har jeg en lampe, hvor der er, de sidder på. Fordi så er jeg sikker på, at jeg ved, hvor de er henne. Der. Og det gør ikke noget, at man sætter den her udenpå. Fordi at, jeg putter en blomst på til sidst. Men vi skal huske, hvilken side vi sætter det på. Så hvis vi lige gør sådan her. Lige lægger bare den der dernede under. Og siger, hvor vil vi gerne have den her. Skal vi have den til at sidde lige. Det passer vist meget godt der. Så tager vi den her. Sådan der. Putter lige den henover. Oh, put, put, put. Sådan der. Og så gør vi det, at vi ser lige, hvilken side magneten går til. Det går dertil. Så gør vi det, vi gør sådan her. Putter godt med lim på der. Sætter den her op til igen. Og så går vi lige ind og trykker herinde. Bare lige et øjeblik. Der går lige et lille øjeblik. Sådan der. Så bunden kunne holde. Lad os se. Vi skulle selvfølgelig have taget den ind under papiret her. Vil den ikke? Nej. Så gør vi bare noget andet. Nu ved jeg, hvor den skal sidde. Gør den her. Der. Og så prøver vi lidt dobbeltklæbende tape på. Ikke så meget, men bare lige sådan lige, så den går henover. Fordi så propper vi noget papir ud over bagefter. Samme gør vi også her. Bare lige for at være sikker på, at den også bliver siddende heroppe. Blomsten går ind og dækker det. Så det er ikke noget problem. Sådan der. Yes. Så skal vi se her. Så skal vi have midten her. Den er her. Så det er jo nu, vi så skal beslutte os om, om den skal sidde sådan her, når man åbner op her med de her. Rigtigt? Nej, det var rigtigt her. Sådan her. Slip. Sådan der. Så når der man åbner, så ser man den her. Og slår ud. Nej, så vil den sgu da på hovedet. Så er det herover til. Her. Eller om man vil have den her ind i midten. Prøv at se, hvordan det vil se ud. Så er den her herinde. Det man vil bare på den anden side her i stedet for. Sådan der. Ja, det er lidt pænt, så har vi det der, og så slår vi op, så den er også pæn der. Så det tror jeg, vi gør. Så vi falser lige her. Eller ikke falser, vi tager lige falsebenet her. Goodie. Goodie, goodie. Skal vi se. Er den her med den rigtige her? Yes, yes. Den er god nok. Og der prøver vi så også lige dobbeltklæden med tape her om bagpå. I midten. Og der vil jeg gerne have, at der skal være to hos mig. Hvad I vil gøre
Det bestemmer jeg selv. Eller vi bare vil tage et, der er lidt bredere. Men jeg har ikke nogen, der er lidt bredere hjemme. Dem jeg har, der er det sådan nogle form halløjer. Sådan der. Hov. Tag lige falsebenet her. Sørg lige for, at den er lukket godt. Den blev sgu da siddende på. Ej. Jamen, det går her. Det går godt her. Den vil slet ikke sidde nu. Vi tager lige en ny en. Det skal da slet ikke skille sig. Ja. Sådan der. Det var fordi, jeg skulle have taget det øverste af først. Og nu sitter den. Super, super. Og så putter vi lige en masse lim på her. Så skal man selvfølgelig sørge for, at den sidder i midten af midten. Det er jo klart. Så der. Så skal vi lige se. Den her vender opad. Den bliver også. Så bukker den lige sammen, sådan som man har den her fremme. Jeg lægger det altid sådan lige lidt skævt her, så jeg kan nogenlunde fornemme, hvor det er henne. Så det sidder meget godt der. Hey, det er gød sgu. Jeg tror, den er der. Så lige for, at den er helt inden der, den der. Så har vi den. Så har vi allerede et mini-album. Så. Nå, så skal vi lige have de her vinger på her. Det er slukket for din computer. Ej, det kan jeg ikke forestille mig, at jeg gjorde, Hanne. Ellers er jeg godt nok dygtig. Jeg har nogle lange arme. Det er da irriterende, at det driller sådan. Og så bliver jeg lige med mig selv, og med at limer den fast på her. Så det vi gør, det er, at vi tager bare en enkelt på. Bare lige midten af den. Sådan der. Putter vi også lige lim på. Sådan der. Og vi sikrer os lige, det er den rigtige side her. Det er det. Så lægger jeg den op til her. Så den selvfølgelig ligger lige. Med alt det andet papir her. Og så vipper jeg den der op. Sådan der. Gå lige væk med den der. Den er da dum den der. Se her. Ta-ta! Hold da op, hvor vi er gode her. Så tager vi så i den anden side, så løber vi den rundt. Og vi løber lige den her. Sådan der.
og gør det klar dertil. Ja, det er skønt papir, Hanne. Ja. Det er Prima Marketing papir, jeg bruger. Det er fra min månedspakke fra My Creative Scrapbooking.com eller Scrapbook.com. Hun hedder Pam. Hende der står for det. Så der får jeg altid en masse nyt derfra. Og i næste måned, så er der gratis ting med i pakken. Og det glæder jeg mig til at se, hvad det er for noget. Alle folk snakker så stort om det der med den gratis pakke. Så det glæder jeg mig til. Men den kommer vel nok sidst i måneden igen. Men hvad? Pyt med det. Så har vi også noget at lave sidst på måneden. Sådan der, den ligger lige. Vi trykker ned. Og vi prøver lige vores falsehalløj her. Sådan der, lad os tjekke. Så går vi sådan her ud, og sådan her ud, og ind, og sådan der. Altså, der var ikke et øje, der er tørt her. Jeg tror, jeg vil lige proppe et stik washi tape her, bare lige for at give det noget ekstra hold, tror jeg. Jeg har et eller andet, der matcher det til. Jeg har jo nogle stykker. Lad os se, det skal være lyserødt, og det måske lige her. Ej, det var lige kraftigt nok. Det er da ikke jul. Hov, der er noget her lyserødt af det der. I den der farve der. Pøl. Den bruger vi. Jeg mener, det her det er fra Vivi Gade. Jeg er ikke sikker, jeg kan ikke helt huske, om det er derfra. Men det mener jeg altså, det er. Så gør jeg det, at jeg tager den. Kan lige se her. Der. Den op til kanten. Vi lægger den lige i midten. Sådan der. Så bliver overgangen ikke så stor. Sådan der. Og jeg klipper også det her. Sådan der. Og så skal vi også lige her over på den anden side. Men nu er vores album klar til at blive dekoreret her, når jeg har lagt den her på. Sådan der. Sådan. Og væk med. Super. Jeg lægger lige noget af det her væk her. Godt. Så tænker jeg, at vi skal have et eller andet her. Ja, nu har vi jo så mange af de her rester her. Så jeg tænker måske, at vi lige skulle kigge på det. Ja, ved I hvad? Vi starter inde på midten af, tror jeg. Og arbejder os ud derfra. Inde i den her midte, der har jeg jo den her plastik-tag her. Jeg tænker, sådan en laver vi også herinde. Men jeg har sådan en fra en...
tus, tror jeg det er. Ja, Hanne, det er der. Det der hedder, altså det der er lidt sjovt i det, fordi at de fleste de laver de her washi tape, og så, eller nogen der laver bare tape, der bare kalder det for et washi tape, men det er faktisk en masking tape. Det vil sige, at du kan lægge det på, og så kan du rive det af igen, ligesom når du skal lave et eller andet med dine dyes, hvor du lige prøver det på, og så kan du tage det pænt af igen, ikke? Hvor washi tape, det er noget, der gerne skulle holde rigtig fast på det. Det er lidt irriterende, at man sådan er lidt i vildrede med de her tape her. Fordi der er mange, der laver dem og kalder dem for washi tape, selvom det slet ikke er det. Det synes jeg er lidt ærgerligt. Men sådan er det jo. Hvem kan vi klage til? Ingen. Hold op, sæt lige. Jeg klippede næsten lige. Hold da fast. Nå. Jeg skal lige have fundet min punch. Lad os se, om vi kan få et eller andet ud af den her. Hvad de skulle åbne den. Putte den her ind i. Og sætte den cirka i midten her. Der. Og trykker bare ned her. Jeg ved ikke, om I kan se det. Så den her, der kan I måske se det. Jeg har fået et lille tag her. Sådan der. Den var der. Vi skal bare lige passe på de her plastikdimser. Fordi jeg har nogle hunde, der æder alt, hvis de kan komme til det. Og de er faktisk ikke så slemme, som de har været. De vil faktisk blive rigtig, rigtig dygtige. Nå, så skal vi lige have lavet et hul i selve papiret her. Og der har jeg min hullepunch, den store, og jeg har den lille. Og jeg tager den lille her i det her. Og jeg tænker, at jeg også godt vil have det den her over i den her side her. Ja, vi ligger nu i den anden side, bare for at være anderledes. Så jeg tænker, at vi skal have den her et eller andet sted. Sådan der, så er der et lille hul. Og så skal vi lige have puttet nogle dimser på. Og hvor har jeg nu lagt de dimser? Nej. Og dem lagde jeg over sammen med gevinsten. Nå, så prøver vi bare nogle andre. Jeg havde ellers lagt dem rigtig lækker her. I altså. Jeg havde lagt dem her sammen med de her. Der er altså nogle her fine mål her. Jeg skal lige have ryddet lidt af bordet her, så jeg kan være her. Pia skriver, wee, noget på i dag. Og hej, skønne kvinder. Hej, søde Pia, og velkommen til. Hanne skriver, tak for forklaringen. Og det er lidt dumt, når man er nybegynder i tape. Lige præcis, Hanne. Og Helle skriver, I er så fin og feminin i dag. Ja, og hej Helle, og velkommen til. Okay, der har jeg fået en helt anden forklaring, Lisbeth.
Lisbeth skriver, det er faktisk sådan, at washi tape og masking tape er det samme. Washi tape er bare lavet af rispapir. Det har intet med den klæber, der bliver brugt, at gøre. Om det klister eller ej, er alt efter, hvad producenten vil have det til, og hvor gammelt det er. Okay. Det er slet ikke den forståelse, jeg har af den. Men ja, man skal jo så lære noget nyt. Jeg havde da også ellers spurgt nogen, som også brugte det meget. De sagde nemlig også det samme som mig, men ja. Men det er godt, at der er flere syn på det. Man må prøve sig frem så. Så er det to der. Så vi har tæt på her. Øj, for det græsser i min hoved. Så skal vi have lagt nogle... Her er dem her, de her dots her. Achieve dots. I 8 mm. Så kører man dem op her. Og så glemmer dem af her. Ho, ho, ho. Ej. Nå, næste. Den duer ikke. Vi prøver igen. Man skal altså virkelig være precisely her. Der. Sådan der. Så den næste. Der. Og den næste. Sådan der. Og så til den sidste. Sådan der. Så lige den her væk. Nå, så putter vi dem her på. Vi starter med en farve. Så det her foran, tror jeg. Sætter den i midten. I midten. Dut. Og det her, der sidder bagpå her, det er bare ikke til at få af fingrene igen. Det her. De er så irriterende. Nå, den satte jeg også lige på min finger. Det var da godt. Jeg kører det godt, hva'? Så vil den på her. Og den her på her. Så jeg kan få dem af, det kunne jeg godt. Annie skriver, ja, så er jeg ikke blevet klogere, men afprøver. Hihi. Og Lisbeth skriver, jeg spurgte en producent i starten af året. Det var den forklaring, jeg fik. Okay. Ja. Mærkeligt, mærkeligt. Men der er ikke andet for, når vi køber sådan noget, så må vi bare afprøve, om det virker. Eller det ikke gør. Så, se lige her, hva? Bling, bling, i allerhøjeste grad. Og så skal vi lige have fundet en blonde, vi kan putte ind her. Eller en lyserød sløjfe måske, eller hvad det hedder. Sådan en her. Nej. Skal der næsten have en blonde, hva'? Lad os lige kigge hernede i. Der er sådan en lille lyserød en her. Tror jeg. Passer den ikke? Den passer da meget godt her. Se, den passer perfekt. Den hapser vi. Ikke med det. Og så gør vi lidt det, at vi stikker den ind igennem her. Nej, vi stikker den ind her. Nu har de vel ikke sat sig fast, vel? Det er jo klart, når den anden side piger. Hold kæft, mand. Ja, her kører det godt. Sådan der. Og ind igennem her.
Det, så kan man godt se den. Men ja, Helle, jeg synes, at vi trængte til at få lidt tøset igen. Det er jo ikke ligefrem hver dag, jeg laver sådan noget tøset noget, jo. Så hvorfor ikke? Skal vi se her. Så kommer der en fin sløjfe ud. Det. Tja. Åh, jeg blev lige lidt stor i den ene side her. Det bliver sådan der. Så. Godt. Så skal vi lave et eller andet herinde. Der tænker jeg måske, at man skulle prøve at lave et lille skrivefelt. I form af et tag eller sådan noget. Den der venter vi lige med. Lad os lige se her. Vi havde noget her. Der. Så kan man proppe noget hvidt noget ind der. Lad os lige kigge her. Den passer meget godt herinde i. Ja. Så folder vi den her. Og vi skal lige have klistret den her på. Jeg ser, vi gør det her. Kan vi lige se, hvor langt den er her. Min lim, de er bare ikke gode her i den her varme her. Jeg har lige måttet smide en flaske ud, fordi den var blevet helt mærkelig. Ligesom, lidt ligesom den var blevet grynet eller sådan noget i den stil. Det er sådan lidt øv. Men, sådan er det jo. Sådan der. Det er vi sgu ikke have bukket den jo. Måske bare have klippet den. Nå. Pyt pyt. Vi gør sådan her. Og så laver vi vores små hjørner, tror jeg. Kan vi lave et eller andet her på? Jeg tænker, hvis der vil klippe dem her af. Så klipper jeg skævt. Heromme bagfra, tror jeg. Så kan vi lave sådan en her lille en her. Det der, der hedder en tab. Så bukker vi den her. Den blev godt nok meget skæv. Nå, det ser man ikke, når musikken spiller. Og så tager jeg bare lige den her. Det kan godt være, den er lige stor nok stadig. Der. Og så her, hvor bukningen er, der popper den ind i den her, og klipper lige lidt af. Det samme gør så også herovre. Man kan få de der tab punch også. Men det fungerer sådan her fint nok for mig, synes jeg. Og oh, der bliver vel det hele her. Så tager vi den her og klister på. Vi skal lige have en magnet. Her skriver Lisbeth, det må jo være en rigtig forklaring. Ja, det tror jeg også, det er. Helt sikkert. Så prøver vi lige på her. Prøver vi magneten på. Og så putter vi lige noget stopklæden med tape. Og det tager vi hen over det hele her. Sådan der. Og
Og det fjerner vi lige herfra. Og putter lige på. Men jeg tror mere, at vi skal have det her. Herinde. Vi tager den her. Det er cirka her. Det er cirka der. Og så tager vi lige en magnet her. Den vej. Sådan der. Jeg putter lige på igen. I den driller nu. Så magneten ligger lige der. Så. Så skal jeg lige hurtigt få noget domklædende tape på. Det blev godt nok småt. Og så skal vi finde noget, finde noget her tilbage efter. Men nu lukker vi den lige sammen. Sådan der. Det ser dumt ud. Vi laver lige et nyt tag her. Næh, ved I hvad? Jeg har da klippet alle de her ud. Lad os da bruge dem. Og det er også fra den der serie der her. Kan jeg lige se her. Se, jeg har da alle dem her. You make my heart smile. Okay, det var så ikke særlig godt, det der dobbeltklæbende tape. Få lige mere lim på. Jeg tror lige, det skal være et stok. Sådan. Så putter vi den på der. What? Og herinde, der kan vi også have et eller andet sødt her. Den der måske. Den har vi rundt omkring her. Der kunne vi lave en, en lille lomme. Ja. Lad mig lige se. Det kan vi lave ud af et vellum. Jeg har lige noget vellum her. Så. Og nu ved vi jo, at den er 14 høj, så den skal... hvad er 14? Den skal så være... Hvis vi siger, at vi falder så på... Nej, vi tager lige 14 cm. Det er den forkerte vej. Det er den her vej her, vi skal have. Og det var så 10,5. Yes. Så vi tager lige 10,5 her. Det gør vi sådan på den anden vej, 10,5. Ellers kan vi jo ikke få 14 jo. Sådan der. Så er vi lige på 1 cm. Og så siger vi ikke 14, vi siger 13. Og 1 cm der skærer vi. Sådan der. Og så tager vi også lige her med 1 cm. Og der falder vi. Øj. Det her kæmper mig ikke derfra. Sådan der. Og så klipper vi lige. Den her skal vi ikke. Den her. Dut.
Ej, hvor jeg roder nu. Jeg tager lige den lille saks her. Klipper lige bare op sådan her. Sådan der, og så plukker vi. Når det er, vi skal også lige klippe her. Når det er, man laver mere false med et vellum, så skal man passe på med ikke at trykke for hårdt på sit papir her, eller på den der går ned og falser. Fordi det kan altså godt gå hen og blive rigtig, rigtig galt. Og så kan man også risikere, at det går lige igennem. Så det bedste, det er bare at bruge fingrene her til sådan der, til at de er glat ud her. Jeg tror, vi sætter lommen herinde i stedet for. Så putter bare lim på. Visk med. Sådan der. Så gør vi det her. Sådan der. Nej, Lucy. Nej. Nej. Sådan. Og så kan vi putte et par stykker ind her. Og så skal vi måske prøve en lille blomst på der. Bare sådan, så det ikke bliver for højt i det. Der er sådan en sød lille en her. Godt sidde der. Nej, det venter vi lige med. Fordi vi har en masse af de der ephemera og alt muligt også med her. Så den lægger vi lige væk igen. Og vi tager lige en tår garden. Skål. Sådan her. Nå, så har vi dem dernede i. Og her synes jeg næsten slet ikke, der skal være noget. Og hvis vi så åbner op her, så kunne vi lave en lille lommeagtig. Ja, det kunne man godt her. Ved du hvad, det kan jeg sgu bruge på noget andet, det her. Men lad os lige prøve at lave den lomme der. Jeg tænker. Bop. Det gør jo ikke noget, det matcher her jo. Så jeg tænker måske, at vi laver en falsk linje her. Så vi kan bukke den op her. Det tror jeg, vi gør. Så siger vi, at den skal kun være 10. Vi falder på 10. Og så skærer vi på 11. Sådan der. Sådan der. Og sådan der går nok lige bagved der. Men det gør ikke så meget. Og hvor bare kommer min computer og siger alt muligt her. Sådan. Og så skal vi jo lige det her af her. Og så er den nede på den anden ende. Så sætter vi den lidt længere ned her. Vi skal jo gøre sådan her. Og løfte op her. Og det er bare, at vi skal gøre det på den anden side her, når nu den der sidder der. Det var da godt nok dumt. Det bliver ikke en dyb bedre i. Vi tager den bare her.
Du har noget tape på? Der er noget klister på? Jeg lægger lige den her til sådan her. Sådan der. Gør vi sådan, så den går ned over her. Bøger lidt højere op. Det måske. Det passer meget godt. Sådan der. Kan vi lige gøre sådan. Og så putter vi bare lim her. Og her. Og her. Sådan her. Den gik op der. Det skal være cirka her. Vi vender lige om på den anden side her, og så lige maser ned. Sådan der. Så har vi en lille lomme her. Og der kan vi bare lige proppe noget i. Bare lige, inden vi beslutter, hvad der skal i der. Og her tænker jeg ikke, at vi skal have noget. Og heller ikke her. Så de bliver ved med at være så fine her. Herinde skal vi i hvert fald have lavet et eller andet sjovt. Kan vi se, hvad jeg har gjort ved de andre her. Jo, jeg har lavet sådan nogle her. Men nu tænker jeg bare, at man kan bruge sådan en her i stedet for. Jeg har klippet nogle flere ud. Hvor de er henne. Og de ligger herovre. Jeg har klippet lidt af hvert ud her. Og det er også for det samme. Den her var jeg jo lidt vild med. Så tænkte jeg, den skulle jeg næsten have ind i. Den kan jo godt sidde der. Så kunne man måske vikle noget bånd henover, eller... Nej. Lad os lige se her. Lad os lige kunne lure. Der sidder den der. Ved du hvad, den kan vi sætte på udenpå her. Så bliver det en fin lomme. Det gør vi. Så holder vi lige den ned lidt. Nå, men så er der den her, der hedder Dreamer. Det kunne vi jo sætte også hernede. Og lave som en lille lomme. Vi laver en lille lomme. Sådan der. Lige her. Så kan vi putte de her billetter ind i. Sådan her. Yes. Godt. Her, der har vi den der bling bling på. Lad os se, hvad kan vi tage heroppe fra. Vi har sådan en her. Den skal næsten ikke sidde her. Men den kan sidde her. Jeg sætter den her. Jeg laver en tag ud af den her. Så jeg skal bare lige et par centimeter af. Sådan der. Så gør vi sådan der, og putter vi den her herover.
Så vi får en... det ved jeg ikke, om det bliver udenfor. Jeg klipper den af der, så tog jeg hjørnet, og så lægger jeg det over på den anden side. Sådan der. Og så skal vi have et hul i. Vi tager den lille igen. Og sætter den ind. Cirka der. Og så har jeg lidt snor her. Jeg skal jo passe på med at have for mange blonder og alt muligt oppe i toppen. Sådan der. Kan vi sætte der. Så laver vi også en lille lomme her. Ja. Så er en masse små lommer, vi har. Så lige den her. Sådan der. Lisbeth skriver, at mobilen er ved at løbe tør for strøm, så jeg må se resten senere. Kan I have en super aften, de damer? Hanne skriver ind i måde, og Lisbeth skriver, det ser super godt ud. Tusind tak, Lisbeth. Ja, Lisbeth, og du må have en rigtig dejlig aften også. Og vi snakkes ved. Sådan der. Ja, den kan være dernede. Så skal vi finde på et eller andet her. Hvad skal vi se? Skal vi se? Der er den der sjove lomme her. Jeg lukker den lige sammen her. Den fylder lidt for meget derovre. Bup. Ja. Lad os se. Vi kan bruge den her. Så hvis vi siger, den her over, den skal være 8 cm høj, tror jeg. 9 måske. Ja, 9. Sådan der. Så falder vi den på 1 cm. Og så siger vi, at den skal være 6 cm, så det går vi op på 7 og falser. Og så skærer vi på 8. Så har vi jo så en lomme her. Den skulle ikke være skåret. Nå, men vi falser så hernede så på 1 cm. Så det vil sige, at den kommer til at hedde 8 cm der og 1 cm hernede. Skidt pyt med det. Vi tager sgu så med udfordring. Det gør jeg altid. Sådan der. Og så skal I huske, at i næste uge kommer der så den udfordring. Med at... lave så mange kort som overhovedet muligt ud af et ark 30,5 x 30,5 cm karton. Det menes ikke med, at man skal lave det som et basekarton, men bare at man har et basekarton, og så kan man proppe det ovenpå. Men simpelthen bare for at se, om hvor mange man kan lave. Jeg sætter den allerede op her i aften, så man har lidt længere tid at kan løbe på. Hvad der sætter vi her? Ja. Fordi at der er en dag slet ikke nok. Så skal vi have nogle flere data. Det tager jo sin tid at lave det. Alle de kort der.
Se lige der, den passer lige dertil. Ta ta. Og så er der ikke flere tilbage, som jeg har klippet. Hvad? Nej. Det går heller ikke noget. Jeg kan bare altid klippe nogle flere. Så lige vi fjerner den der magnetbørn. Sådan der, så nu har vi noget her. Vi har ikke noget her, men vi skal have noget der. Og lad os se, hvad skal vi tage der? Der skulle vi næsten tage en, hvor der vi kan proppe noget bånd på. Så hvis det er sådan en, der hænger nedad, det gør jo ikke noget. Eller skal vi lægge den henover? Vi lægger den henover. For den der, den er 10,5 cm. Det vil sige, at vi skal lige falde på 1 cm. Det gør ikke noget, den er så stor. 1 cm. Og så 10,5, det vil sige, så kommer vi op på 11,5. Og der falder vi også 1 cm. Og så 1,5 mere. 1,5. Og en hel, så vi op på 13. Og den skal jeg. Sådan der. Så gør vi lige sådan her. Det var lidt mere end 1 cm, den der. Oh my god. Sådan der. Sådan der. Så. Og så gør vi det, at vi putter kun lim herude i kanten, fordi så kan den nemlig, eller så har den mulighed for at løfte sig lidt på grund af blonderne. Blonden, man prøver på her. Gør bare derud. Sådan der. Jeg skal se, det er sikkert med den. Det her tror jeg passer meget godt. Skal det jo ikke være, at den skal gå helt ud til nu. Ellers har vi jo et seriøst problem. Sådan der. Og så buler vi den bare lige lidt op. Sådan der. Og så tror jeg også, vi tager noget af den her blonde her. Det var, man skulle have proppet det på først. Det gør vi lige. Jeg fik den fri. Det kunne være blåst derfra. Der skal i hvert fald ikke sidde på det der. Der kan den i hvert fald ikke holde. Det er næsten sødt der. Vi er jo snart færdige her, vi er sådan her. Som I med kun den ene side på her. Det ser jeg halvdelen. Sådan. Og så tager vi lige og putter blonden hen over her. Det passer jo lige med det, jeg havde tilbage her. Nu ligger det godt nok ikke særlig pænt, men det er jo lige meget. Sådan der. Og så putter vi lige en på her. Sådan der. Og så sætter vi den ned her. Dem der op sådan der. Så. Lad os så lige prøve at kigge. Så har vi den sådan her nu. Rigtig, rigtig fint, hva'? Så åbner man op her. Og så kan man op her. Jeg skal lige finde på et eller andet der til. Og her. Kan vi også lige finde noget til. Og her. Og her. Så vi mangler lige der.
Det skal næsten være... Ja, hvad skal det være? Hvad skal vi putte på? Vi kan lave sådan en her mere. Så vender vi den vej. Vi tager den anden her. Så lægger det her. Yes. Så bukker jeg den næsten ned. Ikke helt ned. Så klipper jeg op her. Og klipper her. Jeg kan bare lige have den til at ligge lige igen. Og op til midten deroppe, hvor det er, vi har klippet. Samme også her. Sådan. Bare se løjer, så har vi sådan en fin en. Og så tror jeg nemlig, vi bare putter den her ned i. Sådan der. Så vi gør det, vi putter lim på hele det her nederste stykke her. Så sætter vi det godt fast herpå. Den. Og så er det lige til at putte ned i sådan der. Så. Okay. Yes. Yes, yes. Og her. Her. Vi mangler her. Så kan vi tage en, ja, hvad skal vi tage, hvad skal vi tage? Pia skriver rigtig flot. Tusind tak, Pia. Skal vi putte et eller andet sjovt på, eller et eller andet måske? Lad os se her. Life with simplicity. Altså, et liv med simpelt. Ja, et simpelt liv. Det er det, jeg skulle sige. Nej, ved I hvad? Altså, den er ikke meget godt, eller hvad? Eller den her? Bliss? Nej. Love so deeply that they question your sanity. At man skal elske så dybt, at folk de skal spørge, om du er klog. Jeg tror nok, det er sådan, det skal oversættes. Det er svært at oversætte engelske tekster til dansk. Det er så svært. Ligesom det er også bare så svært at oversætte danske tekster til engelsk. Hende, jeg har fået nogle gaver af fra Tyskland af. Jeg skulle prøve at skrive en joke til hende. Jeg skrev den så på engelsk. Og hun, ja, den faldt fuldstændig til jorden. Og så spørger hun så, om jeg ikke kunne prøve at skrive det på dansk, og så kunne hun selv lave en translate på den. På Google der. Og det gjorde jeg så, og det forstod hun heller ikke. Så vi blev pænt enige om, at danskere, vi har en meget mærkelig humor i forhold til tyskere. Men det var meget sjovt. Lidt bølget, så det ikke bliver sådan noget lige noget. Gider vi ikke. Så kan vi lave en tuxpot. Hernede. Hernede. Eller hvad? Lad os bare lave den her. Vi laver en tuxpot her. Og en tuxpot, det er den, hvor det er, man kan proppe noget ind i. Så man kun lige limer to af kanterne. Sådan der. Og så har vi den her, der hedder Wild as Wind. Eller Wild as the Wind. Man er vild ligesom vinden. Og så er der den her.
You are some kind of wonderful. Du er en type af vidunderlig. Sådan der. Kan vi også lige prøve den her ind i. Brilliant. Brilliant. Ja, jeg har jo lidt svært ved at udtale nogle ord, på grund af, at jeg har mistet en del sender i min mund. Men det gør mig jo ikke til et dårligere menneske. Det gør mig jo bare til at være lidt kluntet. Men det er jo en del af mig. Sådan der, se. Jeg kan lige fjerne alt det her. Skal vi lige hurtigt gennemgå den? Og så skal vi lige hurtigt proppe en blomst udenpå. Sådan der. Så væk med alt det krimskrams her. Væk, væk, væk. Oh, der var også noget der. Så. Så finder vi lige... Oh, vi skal også lige have fundet noget der til. Der kan vi tage min lille hullepunch. Og hvad har vi der? Vi har den der. Så kunne vi måske lave hullepunch med den der blomst der. Lad os lige se. Og hvor meget af det, jeg kan få. Når vi kan faktisk få hele det her, så det tror jeg bare, vi gør. Så lige den her, skal vi se. Yes. Den her vej. Hanne skriver, at det er meget flot og dejligt med de små tekster. Jamen, jeg synes også, det er hyggeligt, at der kommer sådan et ekstra tekst på og sådan noget. Så skriver Hanne, du er, som du er. Og det er dejligt. Jamen, tusind tak, søde Hanne. Men det ville da også se forkert ud, hvis jeg var en anden. Så tror jeg heller ikke, min mand havde valgt mig. Sådan der. Det så ligner bare ligesom, den bare skal være der. Og så skal vi lige have... Sådan der. Vi lige have den af også heroppe. Så nu sidder jeg og gør det med min negle. Det er rigtig dumt. Og jeg har sådan en dims der. Så. Her er der lige den der. Og det her papir her. Væk med jer. Bye bye. Og lad os se en blomst. Skal du en af de store her? Jeg synes bare næsten ikke, at det skal være noget med bling bling på, fordi der er så meget bling bling udenpå. Lad os se. Den bliver for grøn i det. Den er sådan okay. Heller ikke den der. Den her, tror jeg. Lad os lige se her. Med den her. Nej, det skal være den der. Kan man så ikke sætte den ind over? Jo, det kunne det godt. Så kan vi sætte den der. Ved I hvad? Det gør vi. Så jeg tager lige lim her igen. Og det her, det er så også prima blomster. Det kan vi ikke med den der. Ved du hvad, vi tager lige den her Fabri-Tac. Jeg sætter godt ud over det hele her, fordi den skal jo bare sidde fast, skal den. Sådan der. Jeg løfter den lige op her. Og lad den lige lidt ned. Merete skriver, god aften. Gemmes filmen. Jamen, filmen den bliver gemt under selve begivenheder. Men jeg lægger den også op på YouTube, så der kan du finde den fra i morgen af, tror jeg. Det kommer an på, hvordan mit internet og computer kommer til at fungere.
Men det er sjovt. Åh, jeg har mest det helt flad. Oh my god. Nå, ja. Det bliver en flad rose. Skal vi lige til den her? Med ind under her måske. Sådan der. Vi prøver lige at kigge her. Vi prøver lige lov på her. Prøver lige duden på her. Sådan der. Skal jeg lige få lov til at sidde i 2 sekunder, inden vi tager fat i den. Sådan der. Så havde vi så de her ephemera, man kan putte ind i og udenpå, og hvad man nu ellers har lyst til. Og det tænker jeg, det vil jeg gøre i alle hemmeligheder med at proppe i. Også med den her. Fordi at så i næste uge, så kan man vinde den her i hvad hedder det, i konkurrencen. Om at man skal lave så mange kort som overhovedet muligt ud af et A4, og man må ikke snyde. Se, det falder ikke af. Nej. Så åbner vi op her. Så en lille lomme der med noget i. Og her et tørksblad, hvor der også bliver noget i. Og ikke noget her. Så den blonder. Og et tag. Der skal vi lige bruge noget skrivefelt bagpå. Vi kan komme den der ind i. Sådan der. Der lige. Sådan. Og det med igen. Sådan der. Jo. Så var der den her lille en her. Lille bog. Noget andet. Og den her. Og så er der små billetter her i. Og her kan man åbne den her. Der skal også de her fundet på noget her. Bare se, vi har en hvid en. Det er jo lige meget, hvad farve den er inde i. Jo. Lad os lige se, om vi ikke kan finde et eller andet her. Så. Og her. Der kan vi ikke få noget. Vi kan tage et lille stykke herfra. Det bliver tage lidt af. Sådan. Så putter vi den her på. Det er jo godt, at alt papiret her, det bare matcher, at det er for det der kit der. Sådan der. Så er der ikke nogen, der kan se noget som helst. Næsten ikke. Sådan der. Og så er der her og her. Så er der noget hernede i. Og så er der hernede i. Det er nok lidt små hernede til. Det kunne nok have været en lille. En lille dumme, eller jeg kan måske lave en lille indhak ned i her. Så. Ja. Det var sådan. Og husk nu, hvis I deltager i konkurrencen. Jeg sætter den op her efter filmen her. Og der prøver jeg så den her på. Udenpå med billedet, så I kan se, at det er den konkurrence der. Det gælder om at lave så mange kort som overhovedet muligt. Ud af et ark, der hedder 30x30 cm.
Og det poster man under det, som jeg har lavet her. Og det er så inde i gruppen, der hedder Palscrap, at det foregår. Og hvis man ser den her på YouTube, så skal man så lige gå over på gruppen og så melde sig til der. Jeg skal nok proppe et link ned i, hvis det er fra YouTube af, nede under her. Yes, og husk nu, kære venner, I må meget gerne dele min film, der er på YouTube. Og I må også godt invitere en masse af jeres søde scrapvenner og veninder og familie og så videre ind i gruppen her. Jo flere vi er, jo mere kan vi komme til at inspirere hinanden. Og det synes jeg, det er fedt. Så lad os stå sammen om vores fede hobby og hygge. Så, det var rundt for i dag. Kan I nu have en rigtig, rigtig dejlig aften. Og vi ses. Hej, hej.